jeg skal bare se nogle drenge her. Og jeg ved egentlig ikke helt, hvor jeg skal holde festen og sådan noget. Kan du ikke lege eller nogen kage? Det er også fordi, jeg er sådan lidt nervøs nu, når jeg ikke har sådan mødt om til den der fest. Og drengene i vores alder, de er jo sådan meget nærtagende. Altså, jeg kender et godt sted, du kan få det åbent. Men det koster altså bare penge. Og hvad er det for noget? Altså, det er jo det, som hedder et bordel. Men de er meget søde og på vores alder. Velkommen til Bordel Tobi Østergaard. Bare kom ind. Jeg henter en, som kommer og tager sig af dig om lidt. Du kan vente herinde imens. Hey, er der noget andet? Er du klar? Det skal bare klar. Thomas, jeg var på et her forleden dag. Jeg synes faktisk, han er meget sød. Og jeg tænkte faktisk, at jeg vil opsøge ham igen. Her i weekenden har vi lavet en aftale, så vi skal ses. Hvordan ses? Bare sådan en date eller noget, sådan, altså på andre præmisser. Okay. Hallo? Det er mig. Anna? Jeg tænkte bare på, om du ikke havde lyst til at komme med ud og spise med mig. Vil du det? Fedt, mand. I morgen klokken 7, så kommer jeg bare forbi. Okay, farvel. Hvad så med dit job, hvis du nu fik en kæreste? Hvis jeg fik en kæreste, så ville jeg droppe mit job. Jeg vil gøre det for dig. Sød. Ja? Jeg tror sgu, jeg blev forelsket i hinanden der. Hende der, du knaldede i går? Ja, det er sådan til mit arbejde. Ja. Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Det ved jeg da ikke. Altså, du har jo dit arbejde, det kan du ikke bare tilsidesætte på den måde. Jeg får ikke skrige, for fanden. Jamen, jeg ved det ikke, så bliver du nødt til at vælge. Altså, der er dit arbejde på den ene side, og der er hende på den anden side. Så må du vælge. Det kan jeg jo ikke, altså. Jeg ved det ikke. Det er valg på. Jeg har været shop. Jeg har fundet en pige, jeg gerne vil dele resten af mit liv med. Så der kan jeg ikke arbejde her længere. Jeg er klar over, at du ikke får udbetalt i løbet på den måned, så. Det er jeg jo klar over, ja. Men jeg vil gøre det for hende. Så synes jeg, du skal gå herfra. Jo. Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blinded, and I knew I had won. So I took what's mine